irriterende. Og det her, det er en del af os, der spiller piger. Men flækhunden, den er klam. Ej, men den er faktisk lidt klam. Jeg gjorde i skider. Du så det! Jeg er ligeglad. Men det er ikke. Den er død. Jeg var lige kendt af det. Jeg kan det. Okay. Jeg er badass. Hej og velkommen til hunden, den blev flækket. Benet, det røg af den. Jeg synes rent faktisk med det.